Goddag, Stani. Goddag, fyr. Er det til mig? Det er til dig. Er der p-billet? Så har vi lige fået filmet en vid til min ene kanal. Og nu tager vi på Asia. Der er frokosttrip uden til kl. 14. Det er fandme lækkert, mand. Jeg er rimelig ødelagt jo, fordi de sidste par dage har været på de der optagelser der, så jeg er nok ikke så mange potter pis værd. Men nu vil vi tage det ind på Asia. Mig og Rasmus er samme sted, hvor vi lige anden gang imellem lige har fået noget asiatisk buffet. Der var lige frokosttilbud nu her, så det var vi lige ind og støse Søren med. Frityrstak til, og der var Rasmus her. Susen, men no, men no. Der var Rasmus tage en børnemenu derovre. Så er der lige en omgang toer her jo. Lige med hjemme, du. Og veller. Så, nu står turen mod Københavnstrup. Det er på Nordsjælland, vi skal til. Nej, det er det samme sted. Ej, for helvede, jeg har glemt oplager til mit kamera, og jeg skal op filme i morgen. Ej, fyre. Vi må tilbage. Du vil lige køre tilbage. Og vi skal lige have noget væske. Noget væske? Nu er vi kraftigt med kørt i. Hvor lang tid vi egentlig kørt? Vi har kørt i 2 timer. I 2 timer, mand. For helvede, fucking Sjælland. Stadig kvarter tilbage. Skal vi over og lave en video for Rasmus, det ved jeg ikke engang, om jeg har sagt. Nu skal vi fandme ind og have noget væsk, mand. Jeg har allerede fået min saft her. Hvad fanden laver du? Jeg skal filme nu. Du gør det ikke. Du gør det. Fuck, du er en idiot. Fuck, du er en idiot. Så er vi der om 11 mænd. Så er der fandme fisk for alle pengene. Ja. Yeah. Skal vi se? Så spiser vi bare. Skal vi kaste mere? Utrolig mange forskellige dyr. Vi kan se aberne i den. Det griner han. Men jeg vil ikke vise for meget, fordi det skal I se på min mention. Så vil jeg heller ikke vise så meget, fordi det skal I se på Rasmus mention. Sådan. Fortæller jeg så, at jeg skal blive færdig med at filme, og vi så skal over til vores kammerat Benjamin. Det der fortæller jeg så, at vi har været over med vores kammerat Benjamin, og det var lige hvor hurtigt vi skulle forbi. Jeg fortæller, at jeg skal på hotel, fordi jeg skal til møde i morgen. Her der fortæller jeg lige, at jeg skal have noget aftensmad, for vi ikke har noget, og vi har ikke lige tid til at købe noget vildt. Så vi fandt lige Lykkes Grill, men den her desværre lukket, så vi går bare lige ind på det her ekstra her og ser, hvad de har snask. Her der skilles mig og Rasmus' veje, og Rasmus kører videre ud i den store verden. Nå, det er jo hammerfedt. Jeg har lige fundet ud af, at min mikrofon åbenbart er helt i stykker nu, efter vi brugte den tidligere. Så jeg håber, I kan høre, hvad jeg sagde. Jeg har lige lavet tjek, om jeg ikke kunne høre det skide, for det ved jeg ikke. Men jeg må få købt en ny mikrofon. Jeg vil bare sige tak, fordi som er klokken er ved at være 2, jeg ligger her på hotelværelset. Og skal til at putte sov. Så husk at like, abonnere, subscribe, tryk på klokken. Og stem på mig til guldtuben. Så ja. Tak fordi I så med. Vi skal til møde i morgen, men det får jeg se der. Jeg vil slutte vloggen her for i dag. Jeg er fandme med trætter.